I 2018 havde jeg en drøm om at komme på udveksling til Californien, men den plads fik jeg ikke gennem universitetet. Hej Jonathan. Hej, og jeg havde en drøm om at tage på udveksling til Portugal, men det blev heller ikke til noget. Og det var der, vi fandt ud af, at udlandsstipendiet fandtes. Ja, vi gjorde. Og det lykkedes os at komme til vores drømmedestination. Og vi vidste, at vi måtte hjælpe andre studerende afsted. Ligesom Freja her. Hvordan går det, Freja? Helt fantastisk. Sådan skal det være. Det er universiteterne i udlandet, der betaler os for at være deres danske kontor. Det betyder, at vi gratis kan hjælpe dig afsted på netop din drømmedestination. Vi har samarbejdet med over 100 universiteter fra hele verden. Så det betyder, at du kan komme afsted, uanset hvor du gerne vil hen. Husk Solcamp. Vi har nemlig sørget for, at du er garanteret optagelse, uanset karaktergennemsnit. Vi hjælper dem nemlig med hele processen fra SU, legater og udlandsstipendiet, hvor du får rettet op til 50.000 kroner, og du slipper for en engelsktest.